Sanille får øje på en anden kat, der er indespærret. Han satte beboeren inde i et værelse for enden af stuen, og der er ligesom sat et gitter op, så den ikke kan komme ud til de andre. Han har været oppe og slås med den anden handkat, og nogle af de andre hundekatte er også lidt træt af ham, så han kan ikke gå med alle de andre katte løs i hele huset, så derfor er han på det her værelse. Og der ligger det der snakken med det på kattebakker og brandfugler. Der er jo altså der ligger det der og jeg ikke så vi tager ikke noget katten ikke på det og det kan være som rigtig skidt. Katte vil ikke sidde ordentligt, der er lov at gøre det. Og så det der det var den vi så mest langt til du skal ikke føre nu der skal jamen så skal der altså ret meget. Hvad siger du? Med 5 minutter. Ja, i Peace.